Hej, det er Sune, og jeg vil vise, hvordan man laver et spil med Python i Pygame, et Python Game Engine, og jeg vil bruge udelukkende ChatGPT til at lave mit spil. Jeg har sat det op, så jeg har Trinket på venstre side, og ChatGPT på højre side, og så gør vi det, at jeg skriver noget i ChatGPT-vinduet, kopierer det, smider det ind her i Trinket, og så kører jeg programmet. Du kan finde Trinket-siden bare ved at søge på Trinket Pygame, så kommer du frem til den side, jeg er på. Og ChatGPT, der kan du bruge Google til at finde ChatGPT, eller du kan også gå ind på Copilot Microsoft, som også er gratis, og du behøver faktisk ikke en bruger på Copilot Microsoft, men du har behov for en bruger på ChatGPT. Okay, så jeg starter med at skrive på dansk i ChatGPT. Kan du lave et spil i Pygame, hvor jeg styrer en rød kasse, som kan hoppe på en platform? Og så spiller en masse kode ud, og jeg behøver egentlig ikke at tænke så meget om det, fordi det skulle gerne være korrekt. Men det finder vi meget hurtigt ud af. Det gode i ChatGPT er, at den er meget hurtig til at spille kode ud. Og vi ligesom bruger for at teste det, køre det, teste det og starte forfra. Så nu har jeg en kasse. Den kan hoppe, men den kan ikke gå til siden. Så jeg siger til ChatGPT, min kasse kan hoppe, men kan ikke gå til siden. Kan du rette det? Og det er selvfølgelig vigtigt at formulere sig så godt som muligt og skrive nogenlunde korrekt, men ChatGPT kan også godt se, hvis du skriver lidt unøjagtigt. Så nu tager ChatGPT min instruktion og siger, at den vil lave om i koden. Og her er måske 100 linjer eller deromkring. Men det får den gjort meget hurtigt. Jeg har slet ikke læst koden, men igen, man kan jo meget hurtigt se, om det virker eller ej. Og så skal man lige trykke på stop og start heroppe. Og så starter den spillet forfra. Og så med piltasterne kan jeg nu gå til venstre. Og med space kan jeg hoppe op. Okay. Men den mangler jo en at lave den der platform, jeg snakker om. Så det spørger vi endelig om. Kan du lave en platform, som min røde kasse kan hoppe op på? Og så spiller noget nyt ud. Og så trykker jeg bare copy her. Kan jeg også selekte en delmængde, hvis det er vigtigt. Jeg trykker bare copy code. Ctrl A, Ctrl V. Sætter det ind. Stop. Start. Og lad os så se, om der kommer en platform nu. Ikke se nogen platform. Det er da det irriterende. Kan du lave en platform, der er over den hvide bund? Så nogle gange så ved man jo heller ikke rigtig, om den har forstået, hvad man laver. Og så kan det godt være, at man skal kigge lidt i koden for at se, om den egentlig har sat det ind på nogen måde. Og vi kan jo se, at den har kommenteret det meget godt. Definér skærmstørrelse, definér farve, spilleren, hold spilleren ind for skærmen, sætter heller så højden, så spilleren står på platformen. Så jeg tror sikkert, at den har tænkt, at den hvide er platformen. Og det er også det, den finder ud af. Nu er der 2 platforme. Så nogle gange skal man også lige finde ud af, om den har forstået det rigtigt. Og så lige justere og sige, hey, du manglede altså at lave det, den der platform. Så ja, nu er der en platform, og jeg kan falde ned på bunden. Super. Jeg kan så ikke hoppe så højt. Jeg kunne spørge den om det, men jeg kunne måske også bare se ind i koden, at der er et sted, hvor den siger, at man trykker på space, og så
hopper man op, og så er det lige her, nu skal man rent faktisk til at lære at læse koden og sådan noget, og det er jo så lidt svært, men jeg kan læse lidt Python, og jeg kan se, at der er sådan en defined jump, det giver mening, det hop, den skriver koden på engelsk, fordi at Python har keywords, der kun virker på engelsk. Og så den sætter sådan en velocity til minus 15. Og så sætter den op til minus 25. Det kan være, det gør den op højere. Ja, det gør jeg godt meget, meget højere. Men når jeg så retter det herover, så ved den jo ikke rigtig herover. Så det kan godt være, at jeg bare skal sige det til den alligevel. Ellers så skal jeg rette det selv. Men jeg kan også bare skrive, kan du gøre så min røde kasse kan hoppe højere? Og så, ja, så lige og pegede på den her jump igen. Og det er jo sådan lidt irriterende, fordi jeg vil bare gerne trykke på copy code og passe det ind, men ja, nu har vi gjort det. Men nu har den i hvert fald forstået det, og den husker det, hvis jeg skal spørge mig om noget nyt. Så det er fint. Vi kan også lige sætte den til 20 og se, om det er nok. Og ja, det er faktisk fint. Okay, så det næste, jeg tænker, det er, at kan du lave nogle stjerner, som man får point for, når man tager dem? Så vi laver jo egentlig sådan lidt, måske lidt almindelige platformerspil lige nu. Men hvis jeg bare sagde til ChatGPT, lav Super Mario, så vil den nok ikke kunne gøre det. Men jeg kan jo starte med at lave et element ad gangen, og så sige, lav den her, lav den her, lav den her. Så dirigerer jeg den ligesom igennem, hvordan mit spil skal være. Så den ikke skal tage så mange antagelser. Jeg har stadigvæk ikke læst koden, men jeg håber bare på, at det er rigtigt. Se, der har vi nogle stjerner. De er... Og se, hvad skete der nu? Score 1, 2, 3. Jeg synes bare, min kasse begynder at flyde. Nej, det var mig. Men det var da super, at lige kunne gøre det. Så kan man... Så hvad skal vi så lave næste? Det er jo det. Det er jo det sjove ved det her. Jeg skal ligesom finde på noget. Kan du gøre så der er farlige stjerner eller bomber i luften, som jeg skal undgå? Nu begynder vores spil at blive længere og længere. På et eller andet tidspunkt, hvis man bliver ved med det her, så vil ChatGPT nok ikke længere kunne overskue det, når vi kommer på mange 100 linjer. Men den skriver det også på nogenlunde på en måde, hvor vi kan læse det. Og hvis man skulle bede den om at tilføje en del, som ikke lige kræver forståelse for det hele, så vil det også være nemmere for den. Jeg trykker lige på copy code. Der var der i hvert fald et eller andet. Det kan også være, fordi jeg har sat min skærm til at være mørk. Jeg tror mere, det er fordi, at baggrunden er... jeg kan ikke se den. De er simpelthen sorte. Kan du gøre de farlige bomber, skal vi sige blå? Så bliver de nok nemmere at se. Så forskellen mellem måske Microsoft Copilot lige nu og andre GPT, det er, at de slet ikke spytter det ud så hurtigt her. Og det gør lidt, at man vil vente utrolig lang tid på, at den spytter 100 og et eller andet ud. Og så kan du se her, nu ramte den lidt en barriere i, at den ikke, det var her, jeg skulle trykke fortsæt med at generere. Og jeg tænker, det er fordi, at vi er nået op på så mange linjer, at den ikke helt kan følge med.
eller helt må gøre det så meget. Det er jo også gratis, det her. Men det er jo nogenlunde samme måde, man kan arbejde på i andre typer. Der kan man dø, ja. Det er nogenlunde samme måde, man kan arbejde på. Bare i flere filer, hvis man skal lave et større spil. Jamen det er sådan, jeg glider nogle gange. Men det er simpelthen det, jeg vil vise. Sådan kan man lave et spil ved at bruge en Python eller en anden game engine som Pygame og ChatGPT, og hurtigt få lavet nogle ting, som man hurtigt kan se. Og man kan dirigere et spil og give en instruktion om en ny game feature en gang. Jeg håber, at du har lært lidt om at bruge ChatGPT, og måske også om Pygame og Python, som ChatGPT gerne sikkert ville forklare i detaljer, hvis du spurgte den om, hvad der foregår, hvis du nu er nødt til selv at pille ved dem, ved koden for at ændre noget, der skal være lidt anderledes, og specielt hvis ChatGPT ikke lige helt er god nok til at forstå, hvad du vil, og du er nødt til at gøre det selv. Det var det. Hej hej.